Hej og velkommen tilbage til episode 11 af min Project Ozone 2 Copper Mode serie. Yes. Som du ser, jeg har fået noget meget fin armor på. De gør en masse forskellige ting. Det er hvert fald en masse speed boost, for det skal jeg bruge, når jeg render frem og tilbage. Vores mob farm, den kører rigtig godt. Det, I kan se, jeg har... Top 1. Jeg har omkring... Hvad står der? 211 Ender Pearls, så det går okay. Og jeg har flere herinde, som I kan se. Hvor meget jern har jeg der? Der har jeg 24. Kan vi lige lave et klods nu. Det vi skal i dag, det er, at vi skal have gang med vores strøm ned hernede via lavegenerator. Så vi går lige op og laver en transfer pipe og en wall interaction node, og får det op at køre. Så siger vi, at transfer pipe, det er noget med noget kiste. Der, og det er noget med noget redstone. Og det er noget med noget transfer pipe, den har vi der. Og en enderpearl, som vi har masser af nu. Det er dejligt. Og så skal vi bruge noget sten. Og så siger vi transfer pipe. Der. 4 styks. Easy. Og så skal vi have en World Interaction Node. Den her. Og der skal vi bruge 4 af de her elektroner. Hvor har vi det? Der har vi 74. Åh, masser. Og hvad var det? Den her, det var... Ja. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Vil jeg gerne bibeholde den her... Kopfnummerrette har en anden side, så vi kan få spildet en lava ind i vores smeltery. Så det går så hurtigt. Sådan der. Bum. Og så skal vi lige tage de her. Vi lige smide herind. Sådan. Den her med. Med jern har vi det her 15. Yes. Sådan der. Du ryger lige tilbage der. De er i fuld gang, hvis de lige får noget kul. Sådan der. Og du ryger derop. Og så skal vi have noget. De her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, og to pinde. Så laver vi lige en pickaxe. Sådan der. Og så siger vi sådan der. Og sådan der. Det kunne vi ikke. Så må vi låne. De er næsten færdige. Sådan der. Og så skal vi lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vi skal have 14 af de her og 14 af de her. Vi skal lave nogle lavegenerater, nemlig i form af crucibles. Nå, det skulle jeg lige lave også, den der jo. Det var til vores cobblestone-generator, som er en obsidian-generator. Yes. Sådan der, porcelain clay, og så gør vi sådan der, får vi lavet en crucible. Der. Den er færdig nu, du rører derind. Og de sidste to rører derop, sådan der. Du ryger bare derop. Nu ser vi... Næh, jeg hiver det ikke ud jo. Så det ved jeg, den gemmer vi lige til sen den her. Og den hugger vi så op, når vi også får sat der på, den her crucible over til den her tank her, så det kører automatisk. Yes. Den der, skal vi se, der går i sådan her. Vi nu op, det der. Det er en hemmelighed, vi skal bruge den til. Skal vi se, vi tager vores transfer pipe. Sådan her, og så sætter vi den ind der, og så skulle det mange gang. Yes, perfekt. Og så går vi lige op her. Og det er færdig den her. Yes, så tager vi en til. Og så tager vi vores crucibles der. Og så skal vi have transfer pipe der, de her. Og vi skal hive lavet ud af systemet, og så har vi balance med det her. Det har vi. Har vi en form for tank? Hvad har vi af tanks? Basic fluid tanks. 140. Og hold da op. 200. Vi kan lave den her. 140 public. Hold da op. 1, 2, 3, 4. Og 1, 2, 3, 4. Bare så vi er nået et sted, vi kan proppe alt vores lava hen i. Så der. Og jeg skal bare ignorere min lillebror. Han kommer ind og larmer nu. Sådan der. Det er sagtens. Sådan der. Skal se her, for jeg har fundet ud af, at hvis man sætter den her, og den er der. Og de er ovenpå her, så skal I bare slå her. Det var så blok, vi har. Det var så ikke den. No! Så er vi den der. Der skal så være en blok jern der. Den skulle sætte. Prøv at se her.
den har en melting speed på 50 gange. Det er jo helt vildt. Hvis jeg tager den her herop, så er det spørgsmålet, om den kan nå at følge med overhovedet. Så må jeg komme vand i den. Prøv at se, hvor hurtigt den laver lava. Det er jo helt ekstremt. Og så herover så sætter vi en tank. Så skal bare sætte den der. Og så går vi lige op og laver nogle conduits. Og det kan se, at den her har meldspillet på gang 2. Det kan se, at det er en lille smule overpower, gang 50. Jeg troede selvfølgelig kun, det var gang 25, men der må noget andet, der gør, den så bare stiger. Det kan være, det er jernblokken, der gør det. Who knows? Vi skal bruge noget salt. Så vi skal lave en pot. 1, 2, 3, 4 og en pind. Sådan her. Den der. Bum. Og så skal vi tage noget vand. Sådan der. Salt. Salt. Først bare kun bruge en salt. Og så skal vi bruge noget dust. 1, 2, 3, 4 og noget klæ. 5, 6. Fordi jeg kiggede lige før, at fluid conduit, det var sådan der, men så i stedet for det er gravity, skal være salt åbenbart. Så får vi 6 conduit binder. Det skal ikke være der, den skal hen. Væk med dig, væk med dig. Jern ryger derop. Og bum, ryger derop. Og vand ryger herned. Sådan der. Noget glas. 1, 2, 3, 3. 3 der, jo. 3 nok. Nu skal vi bare lige køre igennem chisel, for vi skal bruge det, der hedder clear. Quite clear glass. Sådan der. Bum. 16 full conduits. Yes. Yes. Sådan der, så kan vi tage den her. Der, og så siger vi extract. Extract. Og her siger vi insert. Sådan der. Den bliver så fyldt rimelig hurtigt op, kan jeg se. Det er rimelig overpower, altså gang 50, mand. Jeg lavede en single player world ved siden af for at teste her, og der var den altså kun på gang 25. Så jeg ved ikke lige, hvad der sker her, men I'll take it. Så skal vi lave vores lavegenerator. De er helt ret nemme at lave. Så siger vi her. Lavegenerator, den har vi der. Det kræver shiny gold arm block og to af de aller, og så vores survival-generator herover. Så vi napper lige den her. Og den her. Hvor mange jeg har ikke en block gjort, så skal vi her. 1, 2, 3, 4. Det var lige, hvad vi havde. 1, 2 og noget kul. 1, 2. Og så shiny. Hvor mange har vi den? Der har vi 12 af. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så laver vi en lavegenerator. Og det kan jeg ikke. Skal jeg gøre sådan her? Brug lige to mere guld. Sådan der. Bum, bum. Sådan der. Yes. Så hvis jeg sætter dem sådan lidt spredt ud til at starte med. Så er der en der, og så en der. Og så kommer konduit her. Siger vi her, det skal være insert. Den skal også være insert. Og den skal være extract. Yes. Der går den, og den laver 40 af per tick, og det er lige præcis, hvad vi skal vores sieve skal bruge ovenpå. Så er det perfekt. Så tager vi dem. Og så tager vi en stak af det her. Og stak af det her. Excellent. Og så kører den full speed. Den kører faktisk. Den genererer faktisk mere. Gør den det? Ej, nu går den ned. Den går op og ned. Fint. Den burde bare finde at være leveleret. Så bare spørgsmålet, den jeg kan følge med. 26, 70, 26, 80, 96. Det ser sådan ud. Det betyder, at vi godt kan lave flere levegenerator til bare den her alene. Så det er perfekt. Cool. Jeps,
Jeg får nok bygget nogle flere maskiner i næste episode, eller en draw controller i næste episode. Det ved jeg faktisk ikke, men det finder vi ud af. Men det er det i hvert fald alt for episode 11, hvor vi fik nogle maskiner op at køre. Yes, vi ses næste afsnit. Hej hej.